Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Nature's Beauty. Der har ikke været en video de sidste par dage, fordi at det har simpelthen været for varmt. Jeg har ikke kunnet holde ud og sidde ved min computer. I har måske oplevet det samme, hvis I er i Danmark disse dage. Jeg kan slet ikke håndtere varmen, så når det bliver så varmt her, så kan jeg ikke sidde ved computeren. Så, men ikke flere undskyldninger. Siden sidst har jeg enchantet en hel masse. Jeg har enchantet mit armor her. Så de har, hvad I kan se nu. I kan lige pause, hvis I... Grape seeds. Hver eneste gang. Dumme grape seeds. Skal ikke ud med døv. og jeg har lavet mine tools lidt bedre. Den der mangler unbreaking. Den vil være god. Vi skal bare have de der mending bøger, men der skal vi til the end. Og så har jeg mine hammer, har jeg repareret. Og så har jeg puttet fortune og efficiency på dem. Og det er simpelthen bare ved at løbe derop og få lade tingene falde ned, og så får vi XP, og så gentager en enten en chant der, eller en chant derovre. Så jeg har også nogle bøger her, som jeg så har brugt til at putte på mine forskellige ting. Men der er lige noget, vi skal teste i dag. Og først så bliver vi lige nødt til at være lidt onde ved dem her, fordi vi skal lige rydde op. Vi kan købe nye heste, hvis der er. Men der var nogen, der gav mig et forslag. Det var faktisk noget, jeg ikke vidste. Så det skal vi teste i dag. Så vi starter lige med at være rigtig onde ved de her heste. Sådan. Ryddet op i dem, fik vi noget læder. Vi fik læder. Smukt. Og det er nemlig læder, vi har haft et problem med. Der er nok dukket køer op herinde, som jeg har set. Jeg ved ikke hvorfor. Så. Men det man åbenbart kan gøre, det er, at hvis vi lige tager en af de her. Okay, og så vi kravler herop. Jeg har også sat noget andet op, det skal jeg nok vise jer lige om lidt. Hvis vi lige kravler herop, og så vi går ind, og så tager vi en af de her. Tager bare en af de her zombiespawner her for enden. Sådan. Så putter vi den lige tasken af. Sådan, så vi rent faktisk kan lukke igen her. Sådan der. Fordi så er der nogen, der sagde, at man kan ændre de her spawner. Hov, hej med jer. Så vi skal lige købe... Er det den her, vi kan købe spawner i? Ja, det er så. Vi skal prøve at se, om vi kan lave en spawner om horse. 12 emeralds. Jeg har sat, I kan huske den her, hvad hedder den, når jeg kigger på den. Nå, nu er den der gået væk. Jeg kom til, okay, the one probe kan man slå fra. Hvis du går ind i options, controls, og så går ned til the one probe, som er hernede et eller andet sted. Her. Så kan du slå den fra til, hvis ikke du kan se det der oppe i højre hjørne. Det er jo bare kommet til. Men jeg har sat en kasse her med rotten flesh ovenpå den her hopper, som peger ned i den her. Så putter den ind i det her felt. Og så kan jeg så sælge. Nej, jeg skal lige vælge det. Sådan. Og så kan jeg så bare sælge herinde. Og så når den bliver fyldt op, så kan jeg stå og sælge igen på den her måde. Men vi skal lige have nogle flere emeralds. Vi har masser af dem efterhånden. Og så sige, lad os prøve at købe sådan en hestesprående æg her. Sådan. Tag dem der ud igen. Kan vi... Købe nogle flere af dem der. Put dem her tilbage. Joink. Og så skulle man kunne lave en spawner om ved hjælp af et spawneræg. Og det har jeg aldrig været klar om, man kunne. Og venlige mobs, de skal gerne spawne på græs. Og hostile mobs, de er ligeglade. Så hvis vi tager den der frem igen. Og sætter den der. Det er så en zombie spawner. Og så kan jeg højklikke med et spawneræg. Boop. Og så bliver den lavet om til en hestespawner. Der står stadigvæk zombie op i hjørnet. Så det, jeg har fundet ud af, man skal gøre, det er at samle den op og sætte den ned igen. Se, nu står der horse derop. Og så spawner der heste, og så kan vi modificere dem, så de dør af det. Og få mere læder. Yes! Og så prøve at se, om den bliver ved med at fungere. Kom så, lille ven. Og det var for det der med rotten flesh, der bliver puttet ind i den der maskine. Nej, du skal gå væk. Det her string alle steder, jeg har fornyder. Sådan. Ja, det her det gør jeg hver gang jeg går forbi hernede. Så tager jeg lige fire af dem her og smider herind i. Men det er jo simpelthen en måde man kan lave en spawner man har lyst til. Jeg prøvede det i en testverden. Og jeg prøvede at lave en kospawner. Men jeg tror at fordi køerne ikke er de samme. Det er ikke vanilla køer. Så duede den spawner ikke. Og jeg prøvede den der at samle den op og sætte den ned igen. Jeg kunne bare ikke få det til at fungere. Men med hestespawner kunne jeg. Og hvis den kører... Se, vi skal selvfølgelig være tæt på, så jeg skal stå herover, før den fungerer. Fordi det er en normal vanilla spawner, hvor du skal være inden for 16 blok af den. Så når jeg er derinde, så fungerer den her ikke. Men det er en god måde at lave sin egen spawner på. Og så kan du så lave
alle de spornæg, du kan købe i så herinde, der kan vi lave om, så vi kan få vi kan få lamaer og grise og køer og hvad vi ellers har lyst til. Chicken, cow, den duer ikke. Sheep, det ved jeg ikke, om den duer. Pig, den duer nok heller ikke. Ja. Så det er jo rigtig cool, det vil jeg bare lige vise jer. Jeg har ikke tænkt mig at blive boende her, hvor vi er nu, fordi det er sådan lidt et fjollet sted. Der er nogen, der mener, at jeg skal bygge det om og lave det til mit eget hus og sådan noget. Men der er ikke rigtig noget i nærheden, hvis vi kigger på kortet her. Der er ikke rigtig noget i nærheden, der er ikke nogen biomes. Den her mine, vi har herovre, den lavede vi, fordi vi skulle bruge emeralds, som vi kun kan få for de her extreme hills. Den har vi ikke brug for længere, den mine, så jeg kan bare mine hvor som helst. Og den her skeletsporne her, den har vi samlet op, så den kan vi lige slette sammen. Sådan, væk med den. Den er der ikke længere. Men hvis vi kigger på kortet her, så er Explore opad og herover, men ikke ret meget nedad. Så det tror jeg, jeg vil gøre i dag, og se om vi kan finde et bedre sted. Måske et sted, hvor vi på et tidspunkt kan bygge et hus, eller et eller andet. Det vil jeg lige se. Men jeg vil lige se, om jeg kan få nogle heste til at spore, og så komme tilbage, når jeg skal til på vej, eller hvad man skal sige, når vi skal ud og kigge os om ude i verden. Så det var det. Vi ses lige om lidt. Okay, jeg stod her et stykke tid, og der spawnede ikke nogen heste. Jeg forstod ikke, hvorfor jeg gik ind og kiggede. Og nu det, der stod stadigvæk oppe i højre hjørne her, der stod, at det her, det var en horse spawner. Men der var en lille, sådan ligesom en lille bitte zombie derinde. Og så samlede jeg spawneren op og satte den ned igen, og nu er det blevet tilbage til en zombie spawner. Det er jo ikke så godt, hvis den ikke husker det her. Så nu kom der en hest, fordi jeg lavede den om. Så hvis ikke den husker det, så er det jo ikke en særlig langtidsholdbar løsning. Altså hvis ikke den bliver ved med at huske, at det er en... Det kan også være, fordi jeg samlede den op og satte den ned igen. Ja, nu bliver de ved med at spore. Det kan være, man ikke må samle den op og sætte den ned igen. Det vil jeg lige prøve at se. Fordi der står, at det er en zombiespawner. Og vi kan se, at der er en zombie derinde i, men den spawner heste, som I lige så. Så jeg ved ikke, om når man samler den op og sætter den ned igen, at den så glemmer de informationer, der er derinde. Det ved jeg ikke. Nå, jeg vil bare lige vise jer, at... Det er åbenbart ikke helt uden problemer at lave en spawner om fra en ting til en anden. Kommer der ikke flere heste? Eller har den glemt det nu? Nu står der bare zombie derinde. Og I ser, den prøver, jo hurtigere manden spinner rundt derinde, jo tættere er den på at spawne. Og så når den prøver at spawne, så bliver manden, eller den mob, det nu er derinde, den bliver langsom, så snor den langsomt rundt. Det er, når den lige har prøvet at spawne. I ser, han snor bare hurtigere og hurtigere rundt. Men det ser ikke ud, som om han kan spawne, fordi så, det ville han have gjort for længe siden. Skal vi så samle den op og sætte den ned igen? Den tror stadigvæk, det er en zombiespawner. Hvorfor tror den, at det er en... Der kom en hest med det samme. Og se, nu er han langsom derinde. Der er et eller andet helt galt her. Det ved jeg ikke, hvad vi skal gøre ved. Og det er jo det er en dyr måde, hver gang jeg køber en... jeg skal købe en heste, et hesteæg hele tiden. Så... Det er lidt træls. Nå, jeg tror, jeg vil... hvor blev nu mine ting af? Her. Der. Jeg tror, jeg vil prøve at løbe sydpå. Det er den der vej. Og så se, om vi kan finde et eller andet interessant. Så jeg tror bare, jeg vil løbe, ligesom jeg har gjort det til andre gange. Se, hvis jeg finder et eller andet, så skal jeg nok optage og vise jer det. Ellers så vil jeg bare prøve at tulle lidt rundt. Og måske have den her i hånden, når jeg løber rundt. Jeg tror ikke, den opdaterer kortet, hvis ikke du har den i hånden. Jeg er ikke helt sikker, men jeg synes, jeg har prøvet det, hvor jeg har løbet rundt, og så ikke... Så har den ikke opdateret efterhånden, som jeg er kommet rundt. Så jeg prøver at viske lige gennem skoven, så kommer vi ud til et nyt område herom på den anden side af skoven. Så det gør jeg lige ved tilbage om et øjeblik. Jeg har fundet en stor sump hernede syd for vores område, hvor vi bor. Så hvis vi prøver at kigge her, så er jeg lige hernede på den anden side af den skov, og vores hus der er deroppe. Og det er nat, og det er ikke ny måne. Det kan vi ikke se på månen endnu, men... Hvis der er nymåne, så spawner... Hvis det er nymåne, så spawner der ikke slimes i en sump. Se, der er også de her pelikaner her. De er ret cool. Så jeg vil se, om... Det der, det er ikke en nymåne. En nymåne, det er ligesom, hvor den er... Hvor månen, den er sort i midten, og så er sådan en hvid kant rundt om. Det kan ske nogle gange i Minecraft. Og hvis det sker, så spawner der ikke slimes i en sump. Men det her, det skulle være en almindelig nat, så jeg håber lidt på, at der kommer slimes et eller andet sted, fordi vi skal jo bruge dem, så kan vi nok huske. Så vi kigger her, og vi går over på den her en book enchanter, så skal vi bruge dem for at lave unbreaking bøger.
Og de ville være rigtig fede at have, fordi Unbreaking er en af de allerbedste enchants, som du skal have på stort set alting. Hej. Nej, der. Sådan. Vi skal se, om vi kan finde en slime et eller andet sted. Det er underligt, at vi ikke har set den eneste endnu. Jeg har også lavet en bue før, som lyder fedt, og jeg har givet den Infinity, Unbreaking og Power 5, og så har jeg bare renamed en almindelig pil, så den ikke bliver pakket væk, når jeg samler andre pile op. Men jeg kan ikke se nogen slimes endnu. Hvad er det derovre? Og det er en pelikan. What, one-shotted er lige ham der? Peacock. Eller noget selv til dig. Lagspike, hallo? Nå, okay, godt. Hvad er det her? Det ved jeg ikke. Jeg prøver bare at fortsætte med at løbe lidt rundt her. Det kunne være fedt at finde nogle slimes. Eller også så må vi lave en slime farm på et tidspunkt. Det skulle ikke tage lang tid at grave den ud med de der tools, vi har. Og prøv at se, hvordan vandet er i forskellige højder her. Det er lidt cool. Okay, her er slimey. Ikke en eneste. Det er meget mystisk. Okay, nu har jeg brugt hele Minecraft-natten her på at løbe rundt i den her sump her. Og jeg har ikke set en eneste, ikke en eneste slime. Jeg har slået med rigtig mange monster. Og jeg skal lige huske at spise. Men ikke en eneste slime, hvilket er meget underligt. Der har været alt muligt andet, hekse og endermænd. Og jeg har endda fået nogle enderpearls, hvilket er godt. Ej, de der zombier, de har simpelthen sådan en lang range. Zombier kan se dig på 40 blokke afstand. Det er helt vildt. Og andre monster, de kan kun se dig på 16 blokke. Altså før de aggroer begynder at gå i din retning. Det er derfor, der altid kommer de der zombie hordes. Fordi de kan se dig på så lang afstand. Vi har fundet et par stykker af dem her. Der har aldrig været noget i dem endnu. Men det vil være dumt ikke lige at tjekke den. Synes jeg. Ups. Nej. Gå op ad trappen. Hop op ad den der ting. Sådan. Nej, der er aldrig noget heroppe. Okay, væk med alt det her. Sådan der. Og en ekstra bue, det vil lige der med at spare dig. Skal jeg bruge dem sådan noget? Det tror jeg ikke, så må jeg slå nogle flere æderkopper ihjel. Okay, lad os se. Ja, vi er her. Lad os prøve at fortsætte sydpå, fordi det her nede i den plains, det kan være, vi kan finde en, hvad hedder sådan en village. Det kunne være rigtig cool. Jeg har ikke fundet en village endnu. Se om der er nogle gode traits og sådan noget. Der er flere heste. Dem tror jeg lige at modificere for at få noget læder med hjem. Kan vi lige så godt, når vi er her. Vi kan jo spawne dem igen. Det har vi jo set. Så vi lige skal tage dem, når vi er her. Kom tilbage! Sådan. Og så fortsætte den her vej. Se om jeg finder et eller andet interessant. Hvad i verden er det derovre? Først så jeg lige den her. Den var på vej for at kigge, hvad det her det er. Der er nogle stykker af dem. Hvad er det her? Det er quartz. Det skal man ellers i nether for at hente normalt. Og der er bare mere af det der. Hvad er det her? Er det sådan et woodland mansion, eller hvad er det for noget? Det ser mystisk ud, gør det ikke? Der er noget lysfejl af. Okay, den ene af dem blev fikset. Og der er også noget herovre. Okay. Spændende. Er det en village? Jeg tror, det er en village, det der nede. Jeg tror ikke, vi misser den der. Så lad os starte med at løbe hernede og se, hvad det her det er. Jeg beklager, hvis I kan høre hunde, der gør og sådan noget udenfor. Men ja, det er der helt heroppe. Hallo, er der nogen villagers hjemme? Den er genereret lidt underligt. Der var en smedje lyd der. Lød det til. Og der er uld. Og masser af pistons. Og kister, der er nok træ af. Ja, okay. Vi kan tage det der, fordi hvorfor ikke? Og mere træ. Jeg ved ikke. Den der kan jeg ikke åbne. Det der, det er mere træ også. Okay. Hvad har vi her? Jeg har ikke dem her. Hvad vi skal tage? Vi skal nok bruge den der i virkeligheden. Så har vi begge dele. Både melon og melon. Jeg synes, det er ligegyldigt, fordi vi kan bare craft dem. Jeg har også nogle ting, jeg ikke skal have. Væk med det der. Sådan. Ok,
Okay, hvad har vi ellers i den her? Der er godt nok mange pistons, hvis man står og mangler dem. Hvad er det heroppe? En karavane-agtigt, jeg ved det ikke. Kan I høre ham smide et eller andet sted? Han står og banker. Nu skal vi se, når man finder en village, så skal man se efter store vinduer og flade tage, som jeg nok kan huske. De store vinduer, det er der, hvor bibliotekaren han bor. Ham, der har bøgerne. Der er en farmer her, der er i gang med at høste og farme. Det synes jeg er fedt, at få dem til at gøre det der. Er der noget inde i det her hus? Se ikke sådan ud. Hallo? Er ingen hvidkåber. Nu er det heller ikke helt så stort problem, det her med at finde en villager, der sælger der mending. Fordi vi kan lave mending på os selv. Men det er bare fedt at finde nye steder. Og en vindmølle, den ser faktisk lidt cool ud. Hvad er du? Du er også en farmer. Vi skal ind og kigge i den vindmølle, der er helt sikkert. Oh, der er der også et sjovt hus hernede. Oh, hallo? Nå, han er bange. Det blev mørkt. Løb væk. Der er også et eller andet her. Kan vi komme ind i det? Der er en dør hernede. Der er en seng. Skal vi sove i den? Det kan vi vel godt, så hvis vi dør, så kommer vi herover. Lad mig lige, jeg gør lige sådan her. Bop, bop. Så har jeg koordinaterne, hvis jeg nu skulle, krasse af og skal tilbage og finde mine ting. Der er flere bøger her, lad os tage dem. Joink. Og en seng, det ved jeg ikke lige. Skal vi tage sengen med? Det kan vi da godt. Det er altid rart at have en backup seng. Og det her hus. Der er noget ovenpå. Hallo? Der er en kiste. Med kartofler i. Fantastisk. Værsgo, du kan få en af mine dirt i stedet for. Til dine kartofler. Og det ser ud som om vi har... Den der har vi været inde i. Vi har ikke været inde i det her, fordi så ville jeg have taget sengen, tror jeg. Jeg tog af den ting, jeg sov i, det håber jeg ikke. Så er den jo ikke noget meget værd. Nå, vi manglede at se, vi skal derop på et tidspunkt. Var der ikke, der var en stor vindmølle et eller andet sted. Hvor er den blevet af? Hej, lille fugl. Pipper. Hvor var vindmøllen henne? Jeg er blevet helt drejet rundt her. Her. Det er for øvrigt en cool vindmølle, det her. Nice. Okay, kan vi komme ind i den på en eller anden måde. Se om der er noget loot, vi skal hugge. Der er noget wheat. Og wheat, det kan man sådan set give sig selv efter sådan en vindmølle. Og furnaces. Okay. Se, hvad har vi på den næste etage. Crafting bench. Og flere gratis bøger. En stol. Mere crafting bench. Det ser ellers nice ud, det der. Det var simpelthen en græsblok og et fence og så en glas, eller hedder det, græsblok øverst. Og wheat heroppe også. Hvad har vi heroppe? Flere bøger til mig. Hvad er det her? Det er spruce wood planks, dem skal vi ikke have. Så falder vi ned, det er okay. Jeg har først puttet feather falling på mine støvler, hvis der var nogen undrer sig over, hvordan jeg bare sådan hoppede ud for noget højt og var ligeglad. Hvad har vi her? Mere wheat. Okay. Nå. Men jeg tror, det var det. Skal vi se, om vi kan finde... hvad er det derovre? Det er meget... Der er nogle rigtig store vinduer her. Har vi været ind? Jeg tror ikke, vi har været ind i den her. Det kan vi heller ikke komme. Så går vi ind igen her. Sådan. Sorry! Hvad har de her? Mere af de her armor ting. Jeg skal ikke have de der. Og sengene, de stakker ikke. Det plejer de at gøre. Den der er der ingen grund til at gemme. Den der er der heller ingen grund til at gemme. Okay. Obsidian, det er meget rart. Resten der, det er sådan set ligegyldigt. Obsidian, det er bare træls og mine. Så. Hvor mange går det med kul? Vi kan da godt lige tage noget af det her. Nu har vi en hurtig hakke. Efficiency 5. Og så har vi haste 2. På grund af vores ringe, så det er rigtig fedt. Okay, hvor var det der tårn henne? Hallo, her tårn? Der.
Nej, det er en af de her store kirker, eller hvad er det? Fandt vi ikke sådan en her på et tidspunkt? Hvordan kommer vi ind i den? Her. Snik i kister. Flere bøger. Ja, tak. Og der var en af de der bøger, der var named. Den gider jeg faktisk ikke tage med, fordi den tager en hel plads i mit inventory. Det er rigtigt. Og så er der en enchantment table deroppe. Det er rigtigt. Vi har fundet en af dem her før. Så er der en sneaky kiste her. Med ingenting i. Vi tager det der med hjem, fordi hvorfor ikke? Og så var der vist ikke noget heroppe, hvis jeg husker korrekt. Det kan være, vi kan se, at den der mansion, der er det her for noget. Er der spawner inde i den der mansion? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, det der, det er en woodland mansion. Fordi det derovre, det ligner en dark oak forest. Og de er i dark oak forests. Okay, jeg rydder lige op i min inventory, så går vi lige over og kigger på den her. Det er meget mystisk, hvordan den her Dark Oak Mansion, den er blevet genereret. Jeg lige prøvede at løbe hele vejen rundt om den, for at se, om der var en eller anden måde, nem måde at komme derop. Men det er der altså ikke, så jeg skal lige bruge nogle blokke her. Okay, sådan. Og så må vi prøve, så må vi stable os derop. Jeg har lavet en markering på mit kort. Sådan så vi kan finde tilbage til den en anden gang. Vi kan også lige gøre sådan her. 763 1756. Hvis I spiller på samme seed, så kan I finde den selv, hvis I har lyst til. Skal vi ind her, monstro? Eller skal vi højere op? Det ved jeg ikke. Meget mystisk måde, den er genereret på. Her er nogle vinduer. Hallo? Er der nogen hjemme? Jeg har kun været sådan en her en gang før, tror jeg. Lige tage den der væk igen. Og der er de her vindicators og alle de her ting. Jeg tror, jeg lader være med at smadre noget endnu. Jeg tror bare, vi løber rundt og lige kigger, hvad der er herinde. Jeg ved ikke, om der er spawner og sådan noget herinde. Der er i hvert fald masser af bøger. Det kan også være, at jeg skulle flytte ind i den her. Det ved jeg ikke. Det kunne måske være cool. Hvorfor er der... er det et hemmeligt rum? Nej, der kunne man vist komme ind her til på en anden måde. Okay. Det er... er lidt lagsparks. Selvfølgelig det her med, at de her logs, træ, at de er runde, gør, man kan kigge lidt igennem. Så man kan se fra et rum til et andet på den her måde. Okay. Der er lidt fakler herinde på væggene og sådan noget, men ikke nok til at forhindre monster i at spawne, ser det ud til. Ej, var der mange bøger herinde. Det kunne være, man skulle flytte ind, og så tage alle tingene væk, og så lave det ligesom til sin egen. Så kan man have forskellige rum til forskellige ting. Det er meget forvirrende, synes jeg. Jeg har svært at finde rundt i de her. Hej. Vel. Og jeg ved heller ikke, der er også kun så mange af de der vindicators og de andre monster, der spawner herinde. Så jeg ved ikke, om vi skal slå dem ihjel, eller hvad vi skal. Så lige lave nogle flere af de her, inden vi løber tør for dem. Sådan. Har vi været her? Det ser ikke ud som om vi har været herovre. Jeg er sikker på, at jeg ville have sat en fakkel, hvis jeg havde været her. Hvad er der her? Der er de. Øj. Det der, det er en vindicator, ham der. Han slår sindssygt hårdt. Aflevere. Og så dropper han emeralds, som jeg så. Prøv at vente, jeg har en bue. Ja, min er bedre end din, makker. Hvad kan du? Og så dropper han sin iron axe også. Se, hvad vi ellers har herinde. Var det det? Nej, der står en der. Der er en, hvad hedder de der? Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Det der magic user. De små ting, de spawner, de hedder Vexes. V-E-X. Ja. Og de spawner også sådan noget, der kommer op af gulvet og forsøger at angribe dig. Der er ikke væk. Jeg fik ham. Sådan. Og derovre, det er vist bare en... der var en edderkop. Hvad hedder de der magic user? Det kan være, vi kan få lov til at kigge på ham. Han går her. Han hedder en evoker. Og han gør også rigtig meget skade. Og han dropper de der, der gør, at du kan falde til din død. Wow.
hvis du har den i din inventory, så hvis du falder til din død, eller bare hvis du dør i det hele taget, den her Totem of Undying, så det er ligesom et ekstra liv, hvis man siger. De der vækstedsandsporner, de er kun i verden så lang tid, så de sporner de igen. De der små bastards. De kan flyve igennem mure, det er helt vildt snyd. What the? Ah! Ah, voksen! Og de despawner heldigvis efter et stykke tid. Hvis du overlever længe nok. Så ser vi, hvordan de flyver igennem gulv og alt muligt. Okay, han døde. Jeg skal spise igen. Der er en. Jeg ved ikke, om de dropper noget. Som sagt har jeg kun været i sådan en mansion her engang før. Hvorfor despawner de ikke? De burde despawn. Har vi været hernede, det håber jeg. Der, så ham der, han despawnede derovre. Det var godt. Godt. Ellers så bliver de ved for evigt jo. Men heldigvis så despawner de efter et stykke tid. Okay. Hvis vi nu på et tidspunkt forhåbentlig får vinger, elytravinger, når vi har været i end og sådan noget, og så vi kan flyve rundt, så er det sådan set ikke noget problem, at den her bygning her, den ligger højt oppe, som den gør. Jeg ved det ikke helt. I må skrive, hvad I synes kunne være sjovt at lave eller gøre, eller hvad I gerne vil se. Der er en, en trappe ned her. Første etage. Jeg tror, det var meningen, vi skulle være kommet ind dernede. Og der er den store høne inde. Der er også nogle... Der skulle vist også være nogle skjulte rum her. Et eller andet sted. Men her er en kæmpe høne. Jeg tror ikke, der er noget inde i den. Er der noget inde i dig? Nej, den er... Den er solid. Lad os bare sætte den der tilbage på plads. Hej. Den der, ham der Evokeren, hvis du renamer, ham som du kan rename til Johnny, så han angriber andre monster. Det er kun, hvis du så rent faktisk kan lave en anden form for farm, hvor de monster, de spawner i, så kunne du have ham til at gå og slå dem ihjel. Som for eksempel en hestespawner, hvis man havde sådan en. Men det lader ikke til, at den virker rigtigt. Det kan være, at der er nogen af jer, der har noget indenfor, hvorfor den der hestespawner, den bliver ved med at revert tilbage til at være en zombiespawner. Det vil jeg gerne vide, fordi det er jo da irriterende. Det var altså en god måde at få læder på. Så tror jeg, vi har været over det hele på første sal, har vi ikke? Nå, det var meget passende. Så kan vi komme op til tredje sal her. Er det et hemmeligt rum her om bagved? Vi må hellere lige... lave nogle flere af dem her. Så vi skal tjekke den øverste etage. Boop. Sådan. Nu kan vi ikke komme derop. Hallo? Er der nogen hjemme? Det er den der vej. Åh, oh, der mangler noget her. Der er en kylling mere. Jeg lyser det bare op, så der ikke spawner så mange monster herinde. Og endnu en kylling. Der skal også være et rum, hvor der er et stort ansigt af en villager. Hvor det er henne, det ved jeg selvfølgelig ikke. Eftersom det er skjult, så er det nok, så er det nok ikke lige noget, du falder over. Men du ved, hvor du skal lede henne. Der er flere evokers. Det er ham her, som sagt. Du kan rename til Johnny, og så angriber han alt, der er angreb i verden. Og han slår simpelthen så hårdt. Jeg har godt nok kun jernarmer på, men stadigvæk, det burde give bedre beskyttelse. Han slår bare rigtig hårdt, ham der. Der er sikkert flere af de andre derinde også. Og som sagt, så spawner de ikke uendeligt. Der er kun så mange, når den her mansion den bliver genereret af spillets kode. Så genererer den med så mange af de her gutter i. Der er en mere, det der er nice. Genererer så også mange af de her evokers og vindicators og... Nej, lad nu være! Du trælser mig. Og når de er væk, så skal du finde et nyt Woodland Mansion. Men mindre de har lavet det om, det ved jeg ikke, men jeg er i hvert fald sådan, jeg havde forstået, det var i starten. Og det her, det skulle nok forestille et kort. Ja, jeg ved det ikke.
Men spændende der er, og nu er det ved at blive lyst udenfor. Okay. Hvor kommer du fra? Væk med dig. Wow. Nej. Machine gun. Jeg kunne måske godt redde en af dem her, men jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge ham til. Der var en creeper derinde også, så ham godt. Fedt med de der buelyde, synes jeg. I det hele taget er bare fedt med ændringer til Minecraft. Det er en af de ting, jeg elsker ved Minecraft, det er, at det ændrer sig hele tiden. Der er en have oven på taget. What? Hvordan kommer vi derud? Vi kan reparere det her igen, hvis vi får brug for at skulle bruge det her til noget. Sådan. Ej, hvor cool. Og der er ild der på toppen. Er der en kiste herinde? Med ingenting i. Lad os løbe væk, hvis det er en fælde. Hej, smadrekop. Jeg tror, det var det. Jeg tror i hvert fald, jeg vil stoppe her for i dag. Jeg tror, at episoden er ved at være rimelig lang. Men det var da fedt at finde en Woodland Mansion og finde et par stykker af de her Totem of Undying. Kan jeg bruge dem til noget? Jeg kan ikke crafte dem. Nej, de kan hverken craftes eller bruges i nogle recipes. Så. Men det var det for i dag. I må lige fortælle mig i kommentarerne, hvad I synes, vi skulle gøre. Og så videre. Vi skal også på et tidspunkt i Nether og i The End og alt det der. Men det kommer nok det hele. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Pas på dig selv og dem, du holder af. Og så ses vi næste gang. Hej hej.